Når du lige skriver de der lange artikler om verden, så mangler de et godt billede af det her. Jeg skaber det gode billede. Nu står den bare helt vildt flot med fuldmånen lige bagved. Det ser ret godt ud, faktisk. Bare tage stilen ned. That's the only way. Okay. No, yeah, perfect. And now, please, once again.